ich was, glaub es kaum. Alles was von Hand gemacht, das geht grad vorbei. Ich schau mich um, sing ein Lied davon, dass nichts wie geht. Komm mit mir, egal wohin, nimm meine Hand und lauf. Stell dir vor, wie im Traum, seh ich was, glaub es kaum. Alles was für Hand gemacht, das geht grad vorbei. Sag mal, weißt du wie es jetzt wär ohne sie? Ich nehm dich mit auf mein Weg, sing ein Lied, das noch nie. Sag mal, weißt du wie es jetzt wär ohne sie? Was wäre das Leben ohne das Handwerk? Mist! Forestil dig en verden uden erhvervsfag. I Danmark har vi set et fald fra knap 32% i 2001 af en ungdomsårgang, som har valgt en erhvervsfaglig uddannelse, til ca. 19% i 2013. Derfor vil vi mangle arbejdskraft inden for disse fag, og en verden uden erhvervsfag vil presse sig på. Forestil dig 3 game days, hvor elever i de ældste klasser gennem leg og læring bliver konfronteret med en verden uden erhvervsfag. De skal hjælpe en virtuel familie på fode og bygge verden op igen. Gennem simple erhvervsfaglige øvelser skal eleverne bygge et hus, forsyne familien med mad og sørge for sundhed og pleje. Nu får din skole tilbuddet om at være en del af det virtuelle reality game Survival Skills. En komplet undervisningspakke, der sætter fokus på de erhvervsfaglige uddannelser og samtidig tværfagligt kombinerer det med en lang række grundskolefag. Survival Skills afvikles i samarbejde med en repræsentant fra erhvervsskolerne. Survival Skills foregår via en app, hvor eleverne bygger deres hus, indsamler point og finder mere viden om de forskellige erhvervsfag. Gennem appen kan eleverne se deres hus i 3D. Fuldførelse af en praktisk øvelse genererer et nyt element til huset. Eleverne dyster mod hinanden og andre skoler i Region Nordjylland. Det er højtempo-praktiske øvelser, hvor den enkelte elev udfordres og skal præstere for at teamet lykkes. Survival Skills ønsker at forbedre unges syn på det erhvervsfaglige og give dem et bedre udgangspunkt til at vælge den optimale karrierevej. De 3 game days afsluttes således med en illustrativ gennemgang af de 4 indgange til erhvervsskolerne ved brugen af en gigantisk nipnapper. Eleverne kan på den måde forbinde de praktiske øvelser for Survival Skills med de reelle uddannelser. Det virtuelle hus muliggør en sjov og spændende kommunikation med blandt andet deling af billeder på de sociale medier. Survival Skills lægger op til at koble oplevelserne fra skolen sammen med dialogen i hjemmet, hvor eleverne kan vise forældrene de spændende features i huset via appen og på den måde få en snak om valg af uddannelse. Her ved nipnapperen, Facebook og website fungerer som vejledningsmateriale for elev og forældre. Grundskolen vil modtage en komplet Survival Skills pakke, og lærere på overbygningen vil få en grundig indføring i deres rolle under de 3 game days. Survival Skills er UEA-timer, der indbefatter tværfaglig undervisning, teknologiske læringsmetoder og teamsamarbejde. Survival Skills er arrangeret af erhvervsskolerne i Nordjylland i samarbejde med Region Nordjylland, og vi kommer gerne forbi din skole. Få mere info på www.survivalskills.dk. Survival Skills. Let's make a new tomorrow.